Hej og velkommen til det her hus. Det her hus, det byder på så mange overraskelser. Det er et hus, som du aldrig nogensinde bliver færdig med. Du vil bogstaveligt talt bo her for evigt. Nå, det er ikke alt lys, der virker her, men vi kan se det, der er mest væsentligt. Her der vil I se en masse døre, og for hver dør, I åbner, så er der en ny oplevelse, der venter på jer inde bag ved den her dør. Og herude i køkkenet, der har vi masser af opbevaringsplads til de ting, man måske skal gemme lidt væk for sine gæster. Vi er kommet en tur ind i spisestuen, og de foranværende ejere, de havde lidt svært ved at give slip på det her hus. De elskede at have gæster, og specielt dem, der var villige til at give en ekstra hånd med. Nabolaget her, det er et dejligt og roligt område, og vi har nogle gamle, meget tykke vægge. Så jeg tror ikke engang, at man ville kunne høre, hvis I begynder at skrige. Men altså selvfølgelig ikke, at jeg har behov for at skrige, men så ved I det. Loftrummet her, det er meget anvendeligt til for eksempel uventede gæster. Man kan næsten mærke det liv, der engang har været her. Et uhyggeligt spændende hus med masser af sjæle. Hushandlen den er ved at gå lidt død, men ring til Danbolig på Lolland og Falster for at gøre en billig handel. En uhyggelig billig handel.